God aften og velkommen. I dag skal vi diskutere dansk udlændingepolitik med udgangspunkt i Bolidenvælden. Med mig i studiet har jeg Mette Frederiksen fra Socialdemokratiet og Sikander Siddique fra Frie Grønne. Velkommen til. Tak. Lad os starte med problemet. Hvad er ifølge jeres parti den største udfordring på udlændingeområdet i dag? Lad os starte med dig, Mette Frederiksen. For os er problemet, at Danmark i perioder har modtaget flere flygtninge og indvandrere, end vi kunne integrere ordentligt. Det har skabt parallelle samfund og utryghed. Vi ser problemet helt anderledes. Det er ikke, at folk kommer hertil, men at vi møder dem med mistillid og afvisning. Problemet er en umenneskelig politik, der svigter både mennesker i nød og Danmarks internationale ansvar. Lad os gå videre til målene. Hvad ønsker I at opnå med jeres politik? Vi vil sikre et stærkt og trygt samfund, hvor integration lykkes for dem, der er her. Derfor er målet at hjælpe flest muligt i nærområderne og samtidig have en klar ramme for, hvem der kan komme til. Vores mål er at skabe en human udlændingspolitik, hvor Danmark tager imod flere flygtninge og giver dem reelle muligheder for at blive en del af samfundet. Vi vil have lighed i centrum. Hvis I ser på midlerne, hvilke redskaber vil I bruge til at opnå jeres mål? Stram asylpolitik, øget støtte til nærområder og en integrationsindsats, der stiller krav til den enkelte. Vi ville ændre asylsystemet, åbne for flere kvoteflygtninge, investere i sprogundervisning, uddannelse og arbejdsmarkedstilknytning. Hvem spiller en central rolle i denne politik? Hvilke aktører skal man samarbejde med? Det er både EU og FN og vores nabolande, men også kommunerne herhjemme, som har en stor opgave i integrationen. Jeg er enig i, at kommunerne er vigtige, men også civilsamfundet og borgerne selv spiller en stor rolle i at skabe et fællesskab og inklusion. Til sidst, Modelmodellen taler også om bagsiden, altså de negative konsekvenser. Hvad kan bagsiden være ved jeres politik? Bagsiden er, at nogen vil opleve, at Danmark lukker sig om sig selv, og det er en hård balancegang. Hos os er bagsiden, at der vil være udgifter forbundet med at tage flere flygtninge og investere i integrationen, men vi mener, at det på sig selv vil betale sig både menneskeligt og økonomisk. Tak for jeres perspektiver. Vi har set, hvordan Socialdemokratiet og Frie Grønne vurderer problemet, målene, midlerne, aktørerne og bagsiden meget forskelligt. De understreger, hvor centralt og omstridt udlændingepolitikken er i dansk politik. Tak fordi I var med, og tak til seerne derhjemme.